Hej, mit navn det er Simon Kragelund. Jeg er uddannelses- og erhvervsvejleder herude på Tech College i Aalborg. Og mit job som uddannelsesvejleder, det er at hjælpe, støtte, sikre alle vores elever en god uddannelsesvej lige fra ansøgning til svendebrev. Og det starter her med din ansøgning nu. Fordi det er mere end 2 år siden, du gik ud af grundskolen, så kan jeg godt forstå, hvis der rejser sig en hel masse spørgsmål, når du skal til at søge ind på en ungdomsuddannelse. Du tænker måske, hvordan skal det gå? Vil jeg passe ind? Kan jeg finde ud af at gå i skole igen? Til det kan jeg sige, du er overhovedet ikke alene. Der starter rigtig mange ligesom dig flere gange om året ude hos os, og jeg og mine kollegaer, vi står klar til at hjælpe og støtte dig. Fordi det er mere end 2 år siden, at du er gået ud af grundskolen, så er du faktisk rigtig heldig. Du kan søge direkte ind på din drømmeuddannelse allerede fra start af. Du skal gå ind på optagelse.dk, logge ind med MitID, vælge din drømmeuddannelse, at du gerne vil tage den på Tech College i Aalborg, og så bliver du taget i hånden trin for trin. Undervejs i ansøgningsprocessen, så har du mulighed for at uploade bilag. Her er det vigtigt, at du vedlægger dine skolebeviser. De kan blandt andet dokumentere adgangskrav, men også hvis du har nogle diagnoser. Det kan være, at du er ordblind, har ADHD, autisme, noget helt 4. eller 5. Så er det vigtigt, at du lægger noget dokumentation ved, fordi så kan vi yde SPS, altså ekstra støtte til dig undervejs på din uddannelse. Som uddannelsesvejleder på Tech College, der står vi klar til at hjælpe dig hele vejen igennem dit uddannelsesforløb. Det kan være, at der rejser sig nogle spørgsmål undervejs omkring karriere, omkring mulighed for videre uddannelse. Det kan være, at der opstår nogle ting i dit liv, der gør det svært at fokusere på din uddannelse. Uanset hvad, så er vi vant til at hjælpe, og vi står også klar til at hjælpe dig. Vi glæder os rigtig meget til at modtage din ansøgning og hjælpe dig godt i gang med din drømmeuddannelse på Tech College.